Jeg har ventet hele dagen. Hun hedder Sofie og er kun 10 år gammel. Der er mange, der siger, at jeg er god til at synge og sådan noget. Og så siger de, hvorfor stiller du ikke op i talent og sådan noget. Har du øvet dig længe? Ja. Må I lige høre lidt af det? Jeg ved jo ikke rigtigt, om alle dem, som kender mig, om de bare siger, at jeg synger godt, eller om jeg virkelig synger godt. Så det kan jeg godt tænke mig at få at vide. Hej, Madeline. Hej. Hvad skal du lave for os i dag? Jeg skal synge. Du skal synge? Ja. Hvad skal du synge for en sang? Jeg skal synge 2 vers af Halleluja. Okay. Det var fuldstændig forudet, det der. Hvor er du fantastisk. Tak. Og hvor har du